Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag tager vi imod Herning, mig, Nana og en kammerat Nikolaj. Så vi skal have fyret en lille træning af. Nana, hun er dernede for at få et lille formcheck, så der vil jeg lige udnytte chancen for at og så få trænet igennem i det center dernede. De har noget mega fedt udstyr, så det ser jeg rigtig, rigtig meget frem til. Altså videoen i dag har selvfølgelig, der skal selvfølgelig trænes, det kan vi ikke rigtig komme udenom. Men videoen i dag er også lidt mere vlog-inspireret, så det vil sige, at jeg prøver at køre det her mere og mere naturligt i hvert fald. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg lige vil besvare nogle spørgsmål i forbindelse med det her i forhold til op til konkurrencen, eller bare generelt omkring alt. Så i dag er det i samarbejde med min kæreste, som også stiller op i Bikini Fitness. Og vi har tilsammen i hvert fald fået nogle spørgsmål, som vi nok lige vil prøve at svare så godt som muligt. Og hvad jeg kan se i hvert fald, så er det er blandt andet spørgsmål, som er træningsrelateret, men også sådan lidt mere i forhold til normal hverdag. Så det bliver super fedt, så hæng endelig på. Jeg prøver at besvare det så godt som muligt, og jeg vil komme med mit ærlige svar selvfølgelig til det hele. Så lad os springe ud i det. Et lille hurtigt stop i Aarhus, fordi at min gode kammerat Nikolaj, han bor i Aarhus, så vi skulle lige op og hente nogle ting fra ham her i hvert fald. Så nu skal vi lige have lidt mad, inden vi drager videre mod Vejle, hvor den står på en rygtræning. Så skal jeg lære min kære kammerat Nikolaj, hvordan det er at flyve. Så ja, vi skal lære ham at give vinger, fordi Red Bull giver ikke vinger! Ja, på trods af, at man selvfølgelig er afsted på en lille tur, så skal man selvfølgelig også, eller for mit vedkommende i hvert fald, følge diæten i hvert fald. Så jeg har lavet en rigtig kedelig. Den er ikke så spændende. Jeg har også været lidt doven med grøntsagerne. Så hvis Kenneth ser med, Kenneth, jeg har spist grøntsagerne på forhånd. Så det her, det er dagens ret i dag. Det er noget ris, og det er noget kylling. Det er sgu ikke noget fancy-pansy. Det er nogle gode carbs, nogle gode proteiner, så er vi i hvert fald godt loaded til at komme i gang med dagens workout i hvert fald. Så næste gang ser jeg mig, så bliver det sgu ned i backstage gym i Vejle. Det her det er så dagen derpå. Jeg tænkte lige, at mens jeg lige står og venter på min morgenmad, den bliver færdig, så vil jeg lige besvare nogle af de spørgsmål, som jeg har sendt ind til mig igennem Instagram. Jeg er selvfølgelig lige i gang med at lave den helt gode omelet her. Så kan jeg lige hurtigt besvare nogle af de spørgsmål, som jeg har sendt ind. Det første spørgsmål, jeg har fået, det er, hvor mange kalorier indtager du dagligt? Det er forskelligt. Fordi at jeg carb-cycler. Jeg har henholdsvis en high-carb og en low-carb-dag. Og hvad det betyder? Det betyder selvfølgelig, at du har en dag, hvor du får betydeligt flere kulhydrater, og også en dag, hvor du får betydeligt færre kulhydrater. På min low-carb-dag, der ligger jeg på omkring 2800-2900 kalorier. Og på min high-carb-dag, der ligger jeg på 31. Og det er lige, hvad jeg husker i hvert fald. Så ja, jeg har et bestemt kalorieindtag, jeg skal ramme. For at, hvad skal man sige, at min makro bliver fyldt ud. Næste spørgsmål, det er, hvad min drøm er i forbindelse med konkurrence. Min drøm med konkurrencen, det er, jeg har altid haft en lille drøm om at kunne stå i udlandet og konkurrere i hvert fald. Jeg har altid synes, at det her med også at konkurrere på international plan, det altid har været noget, som har virket meget spændende, ligesom tilbage i tiden, hvor man har spillet fodbold, når man har skulle spille mod hold, som kom fra Holland, Belgien, Tyskland, et eller andet i hvert fald. Noget, der ikke var dansk. Det har altid virket spændende på en måde, og man har altid gerne lige prøve at yde en ekstra indsats. Ikke at jeg siger,
at de danske atleter, de ikke kan noget, for selvfølgelig kan de det. Men der er bare en vis charme over at kunne komme op og møde nogle internationale atleter. Det er bare fedt også, fordi så står man sådan lidt og repræsenterer det land, man nu er bosat i. Det synes jeg et eller andet sted. Det er også en vis charme over. Det ved jeg ikke, om I kan følge mig i hvert fald. Så får jeg et spørgsmål her, der hedder, hvordan foregår konkurrencen? Kan du forklare det for en, som ikke kender til det? Ja, altså, lige udenbart kan jeg nok godt. Hvordan konkurrencen foregår, den foregår selvfølgelig på den måde, at vi står selvfølgelig på en scene. Det vil blive opdelt i, at der er en forbedømmelse, og så er der sådan en finale bagefter. Og forbedømmelsen på den, det betyder, at dommeren de får sådan lidt en sans af, hvad niveauet er på, og så skal de selvfølgelig de atleter fra, som de føler, at der ikke opfylder kravene. Konkurrencen, den her i hvert fald, debutantkonkurrencen, den foregår hen over 3 dage. Første dag, det er indvejning. Anden dagen, det er der, hvor mens fysikatleterne og så videre, de skal op. Det selvfølgelig betyder, at der skal jeg op. Og den sidste dag, der har vi så bikini-fitness-atleterne. Ja, der er ikke rigtigt det helt store hul om mig. Der er selvfølgelig relevant, man skal følge i form af poseringer og sådan lidt. For mit vedkommende, der er selvfølgelig de kvarte drejninger, som bare skal sidde i skabet, og der er selvfølgelig også nogle regler i forbindelse med påklædning, som de går op i. At hvis man ikke opfylder de krav, som er til påklædning, så vil det selvfølgelig trække ned. Det vil jeg ikke rigtig komme bag på, eller på noget. Nå, jeg vil lige færdiggøre min morgenmad, og så tager jeg lige nogle flere spørgsmål, når jeg sætter mig ind til at spise. Mens jeg fortsætter med at spise, så besvarer jeg lige lidt nogle flere spørgsmål her. Det næste spørgsmål, det er, hvor længe har du trænet, og hvad er din bedste råd til en, der gerne vil starte med at træne? Altså, jeg startede med at træne, da jeg var 17 år gammel. Og nu er jeg 22, så det er lige godt og vel 5 års tid, at jeg har trænet i hvert fald. Og hvad mit bedste råd er til en, som gerne vil starte med at træne, det er jo helt sikkert, at for at tjekke op på hvad øvelserne de rammer, hvad sikker på, hvad er teknikken på i de bestemte øvelser i hvert fald. Og så måske også lige inden det, lige have styr på, hvad er ens målsætning med det hele. Hvad er det, man gerne vil opnå? Vil du gerne bare stå skarp til sommer? Vil du gerne have noget mere muskelmasse? Det er jo meget forskelligt i forhold til, hvordan man så bør træne i hvert fald, fordi der er forskel på at gå all in på, lad os sige, powerlifting. Der er også forskel på at så også gå all in på bodybuilding. Det vil være sin smag, det vil være ens præference, de rækker mest til. Men mit bedste råd, det ville være at få styr på de teknikker. Og få lagt et træningsprogram. Og simpelthen bare nørde alt det med teknikker igennem. Fordi man ser så mange, som lige pludselig går ind i en masse skader og noget i hvert fald. Så det er ikke så behageligt. I de 5 år, jeg har trænet, der har jeg ikke døjet med nogen som helst skader. Jeg spillede fodbold før i tiden, der har jeg døjet med en del skader i form af lyskeskader. Og ja, så har jeg været lidt af en mongol på banen, men det er jo så en anden sag. Men på trods af det, så har jeg aldrig nogensinde oplevet nogen skader i træningscenteret i forbindelse med styrketræning i hvert fald. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Næste spørgsmål er, hvorfor skiftede du coach? Ja. Som I fleste nok ved, så havde jeg en anden coach her hen over sommeren og hen over i midten af efteråret. Jeg havde Anders Holm Espersen, som er tidligere... Ja, som de fleste ved, så havde jeg Anders Holm Espersen som træner. Han havde holdet, der hed Team Up North. Og årsagen til, at jeg nok var på det, det var nok, fordi det var mere... Altså, det var beliggende i nærheden, fordi jeg bor i Aalborg. Og hans team holdt til i Aalborg, så det var meget naturligt, at jeg selvfølgelig valgte hans team. Og så gik der i noget tid, inden det, lad os lige tage den til at starte med. Inden det, så havde jeg selvfølgelig haft en samtale med ham i forhold til, hvad mine mål og hvad mine ambitioner er for at være med i det her hold her. Og det var selvfølgelig, at jeg skal stille op til konkurrence. Jeg vil virkelig gerne prøve kræfter af der, så jeg vil bare gerne i den bedst mulige form. Jeg var klar til at bare at gå amok. Og på det tidspunkt, der havde Anders næsten lige blevet far. Og så havde jeg selvfølgelig forhørt mig om det blev problemer, om hvis prioriteringer blev anderledes. Fordi det ville være naturligt i og med, at der
at komme en lille ny ind i familien. Og det mente han, at det var der ikke. Men det så bare fuldstændig anderledes ud, da han så meldte ud i midten af efteråret, at nu ville han ikke træne atlete længere. Det var lidt en mavepuster for mig på det tidspunkt, kan jeg huske. Fordi inden jeg kontaktede Kenneth, der havde jeg også kontaktet nogle andre coaches, som også blandt andet var beliggende tæt på. Og så også nogen, der var lidt længere væk, som jeg vidste, at okay, de har nok styr på sagerne. Jeg var endda også meget klar på at skulle gøre det på egen hånd. På trods af, at jeg ikke har den store erfaring med konkurrence, diæt osv. Men jeg har nogle, hvad skal man sige, de mest basale ting, man skal have styr på i forbindelse med kost og træning, i hvert fald i forbindelse op til en konkurrence. Men det gør mig ikke til en ekspert på det område, bestemt ikke. Der var det så rigtig, rigtig heldigt, at jeg så fik kontaktet Kenneth, som har Team Profit. Jeg var meget nervøs for, at han ikke ville tage mig ind på holdet, fordi at det er nogle vanvittige atleter, som er på det hold, og så også har jeg hørt lidt i forhold til udvælgelsesmetoden for, at man kan blive en del af det. Så det har været sådan meget en lidt stresset periode for mig i hvert fald. Og der var jeg virkelig, virkelig glad og lettet for, at Kenneth skrev, at han godt lige kunne gøre plads til mig. Det betød selvfølgelig, at jeg skulle til at pendle noget mere fra Aalborg til Roskilde. Der er lidt vej. Men hånden på hjertet, så vil jeg nok sige, at det har været den bedste beslutning, jeg nogensinde har truffet, fordi at han er så dygtig, og jeg rykker mig virkelig her for tiden, så det er bare kanon at have ham som træner. Næste spørgsmål er, om jeg vil stille op til NC igen, hvis jeg ikke gik videre til DM? Ja, okay. Bare lige for lige at understrege det. For at kunne få en billet videre til DM, så skal man have en vis placering til newcomers. Om jeg så ville stille op igen til newcomers, hvis jeg ikke fik en DM-billet. Det kræver selvfølgelig, at man så går på diæt et helt år igen. Følge til en konkurrence, som er baseret på at være en debutant konkurrence. Og skulle gøre det igen. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, jeg vil. Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg mene, at hvad spilder kraftet, så vil jeg finde en anden forbund, som passer lidt mere ind til mig i hvert fald. Så der vil jeg nok forsøge at gå all in på NPC, deres Nordic Pro Show. Det vil nok appellere lidt bedre til mig. Så får jeg et spørgsmål, om jeg har cheat meals, og hvorfor kalder jeg dem for refeed, om det er noget andet. Cheat meals og refeed er det samme. De kaldes bare to forskellige ting, men det er det samme. Basalt set er det samme. Om jeg stadig har det, jeg har faktisk lige haft, her i går, der havde jeg mit sidste refeed måltid op til konkurrencen. Der er 5 uger tilbage, eller lige under 5 uger tilbage, men ja, det er lidt stramt, at man ikke har flere, men jeg tager altså lidt, at det bliver nok ikke det helt store problem. Det er rigtig, rigtig rart at have et cheat meal eller refeed måltid, fordi at det selvfølgelig kan booste ens forbrænding, og selvfølgelig er det også noget mere anderledes i forhold til, hvad det er på ens kostplan. Så det er rigtig, rigtig lækkert at komme ud fra det. Så det er det korte svar. Så får jeg et spørgsmål. Hvad med makrofordeling, og hvor mange kalorier får jeg om dagen? Min makrofordeling vil komme her på skærmen, lige her. Boom. For et spørgsmål, hvad er planen efter NC? Planen efter NC, det er højt sandsynligt. Jeg håber selvfølgelig, jeg forventer ikke noget. Men jeg håber selvfølgelig, at jeg kan få en placering, som er god nok til, at jeg kan få en billet videre til DM. Fordi at det vil simpelthen være så fedt. Det er det, jeg nok kæmper hårdest for. Og så får jeg også et spørgsmål, der hedder, hvad er det hårdeste ved en diæt? Og hvad er det fedeste ved en diæt? Det hårdeste ved en diæt, det er, at man ikke kan få sugar cups. Og det fedeste ved en diæt, det afhænger selvfølgelig også af, hvor langt man er hen i stadiet, men det her, det er nok noget af det fedeste på diæt. Og selvfølgelig også min proteingrød, men det her, det er nice. Så får jeg en blanding af et spørgsmål og et kompliment. Så der er en, der skriver, det er sygt så ripped, du er blevet.
Hvordan er energien, når du skal have så lidt mad? Ja, det er svaret. Ej, for lige at være alvorlig igen. Det er, at på trods af, at jeg bliver mere og mere det ned, og på godt dansk siger, at jeg bliver meget mere mager, så er energiniveauet, jeg vil lyve at sige, hvis ikke det har påvirket mit energiniveau, for det har det. Jeg har langt mindre overskud, end hvad jeg plejer at have. Bare sådan, lad os sige, sådan generelle ting herhjemme i lejligheden i hvert fald, sådan noget med at tage en opvask og noget, selvom det er også noget førhen i tiden, man har været lidt slasket på. Men det er bare sådan lidt, man orker det ikke. Man orker det virkelig ikke. Og kan man komme til at genbruge noget bestik eller et eller andet? Ja, jeg ved godt, det her lyder måske nogle klamt og kan forskrække nogen. Hvis du synes, det er klamt og det forskrækker dig, skrid heldigvis. Men ja, det kan have påvirkning på ens overskud, og man overgør ikke rigtigt at skulle gøre noget ud over ens normale rutiner i hvert fald. Så på den måde har det i hvert fald påvirket mit energiniveau. Og lidt mad, det ved jeg ikke, om jeg vil sige, om jeg får lidt mad. Jeg hører i hvert fald nogen, der får mindre mad end mig. Så who knows? I don't know. Jeg har det ikke... Altså jo, jeg har det hårdt, men ikke overdrevet hårdt. Næste spørgsmål. Så får jeg spørgsmål. Hvor høj er du? Det er nok en, der er bange for at skulle høre op imod mig. Nå. For de vedkommende, så er jeg 1,77. 1 meter 77 centimeter. Jeg blev spurgt om i forhold til, hvordan det er at have en kæreste at stille op. Det ved jeg ikke. Altså, jeg har det fint nok. Det er nok det korte svar. Jeg har sgu ikke så... Altså, vi har det sgu ikke særlig stramt. Altså, Nana, hun har været til tider lidt nogle syge cravings, og der brokker sig lidt her og der, men det gør jeg også. Men altså, det er jo sådan set det, men det er ikke sådan noget ved, at vi går og river hovedet af hinanden eller noget. Ikke endnu. Som hun sagde. Men om det, altså de har ikke rigtig nogen påvirkning på det forhold. Jo, at vi bliver måske lidt stærkere, fordi at vi kan sætte os ind i de situationer, vi nok står i, fordi at vi kan jo ikke rigtig komme udenom, at man vil jo have dage, hvor energien den daler meget ned, og ja, man ikke har det så godt. Så kan man godt sætte sig lidt ind i, hvordan man har det. Og så er det selvfølgelig også en kæmpe stor fordel at have en kæreste også stiller op. Fordi at sådan noget med at motivere og så også at guide hinanden op, det er i hvert fald noget, som jeg synes, at vi er rigtig, rigtig gode til i hvert fald. Så støtten og motivationen, det er i hvert fald noget, som er rigtig, rigtig skønt at have i hvert fald. Så derfor synes jeg i hvert fald, det er rigtig, rigtig rart at have en kæreste, der stiller op. Det må nok også være dagens sidste spørgsmål. Så jeg vil bare lige sige tak for, at I har sendt nogle spørgsmål ind, og så vil jeg sige tak, fordi I har fulgt med, og så må I like og subscribe, og så følge med i de næste kommende videoer, der kommer med. It's not easy on my nerves. It's not easy on my conscience. It's not easy on my soul. You will call me a harlot. You will call me a whore. You see, I'm a man now. I'm with so much more.